Jeg vil gerne bruge omvendte funktioner til at løse ligningen. Jeg skal bruge logaritmeregneregel log til ax er lig med x gange logaritmen til a. Jeg vil så starte med at skrive 8 gange 3x er lig med 16 op. Derefter vil jeg dividere med 8 på begge sider af lighedstegnet, fordi divideret med 8 er det omvendte af gange med 8. Så det var 3x er lig med 16 divideret med 8 er lig med 2. Nu tager jeg log på begge sider, fordi at log og 10 i x er omvendt af hinanden. Så jeg skriver log parentes 3x er lig med log til 2. Jeg bruger logaritmeregnereglen på begge sider. Så jeg skriver x gange log 3 er lig med log 2. Jeg dividerer med logaritmen til 3 på begge sider af lighedstegnet. Det vil derfor sige, at x er lig med log 2 divideret med log 3.